Mads? So much activity. Hvad er det, vi skal nu? Crime Raiders! Fuck. Hvem har vi her? Nu er vi på en secret location for at køre noget... Det er Anders Sand. For at køre noget hemmeligt. Det er mig, der er Anders Sand. For at køre noget crazy ass pocket bike. Jeg laver... Crime fucking ride. Klar, så kører jeg. Hvad skete der lige der? Jeg sagde, nu er der galt med kammeraten, nu er det fikset. I en kasse. Finder du det? Au, min foto! Sådan. Det må jo være. Det sagde du selv. Ja, nu, der er no names. No names. Vi er Location X. Location X. Kommer Robin. Ej, jeg tror ikke, han tør det der, som jeg gør. Ja, det er fedt. Filmede du det, Lisbeth? Ja. Okay, han slipper ikke gassen. Jeg får helt ondt i maven. Jeg får helt ondt i maven, jeg er så bange for ham videre. Det var panserne. Vi er lige færdige med en pocket bike session. Location X. Vi har haft det hele. Crash, flyve op. Hvad var det nu mere? Burner. Vi havde det hele. Det var fedt.